Goddag og velkommen til TEM-team. Mit navn er Erik Juler, og jeg er direktør i TEM-team. I over 30 år har vi bestræbt os på konstant at være de bedste i Danmark, når det drejer sig om vikarassistance og personaleudvalgelse. Vi satser på høj kvalitet og tæt personlig kontakt igennem vores landsdækkende net af små lokale afdelingskontorer. Det at finde det rigtige faste job for en ansøger eller for vores kunder at finde den rigtige nye medarbejder til et fast job eller et vikariat er vigtige dispositioner. Vi bidrager med at træffe det bedst mulige valg for begge parter. På årsbasis interviewer vi ca. 15.000 kandidater til faste jobs og vikariater. Vi assisterer årligt med at finde de bedst egnede kandidater til ca. 1.400 faste stillinger hos vores kunder. Endvidere sender vi vikarer ud til ca. 40.000 kortere eller længerevarende vikariater hvert år. Fagligt dækker vi bredt inden for administration, ledelse, produktion, lager samt tekniske specialområder. TEM-team indgår i en dansk koncern med datterselskaber i de øvrige skandinaviske lande, England, Tyskland og Singapore. Vi stiller store krav til os selv til at sikre dig den bedst mulige service. Endnu en gang velkommen. Vi håber at høre fra dig.